I denne video vil du kunne drage fordel af en gratis prøveversion af Shopify i 3 måneder for kun $1 om måneden. Dette er et utroligt nyt tilbud, som Shopify gav os i dag. Og for at få gavn af det med det samme, skal du blot klikke på videolinket nu. Skynd dig, for generelt holder den slags tilbud aldrig særlig længe. Jeg råder dig derfor til at springe fra chancen for at lancere din nye butik ved at klikke på linket i beskrivelsen af denne video. Det er sikkert, at nye forhandlere vil være i stand til at komme i gang med fuld ro i sindet takket være det nye 3 måneders prøvetilbud fra Shopify. Alt sammen for kun $1 om måneden. Er det ikke ekstraordinært? Tak hvem? Klik hurtigt på videolinket. Nye købmænd, der ønsker at åbne en Shopify-butik, vil generelt gerne prøve, før de køber. Det er ret logisk. Problemet er, at gennem årene har disse gratis prøveperioder varieret meget. Fra 14 dage til 90 dage er forskellen enorm. I beskrivelsen af denne video finder du et link, der opdateres dagligt, som giver dig mulighed for at drage fordel af det bedste aktuelle tilbud fra Shopify. Klik på det nu for at starte din butik gratis. Hvor lang tid skal du bruge for at se, om platformen er den rigtige for dig? Om 2 uger kan du måske sætte dig ind i temaet og teste nogle få funktioner og applikationer. Så skal du tage en endelig beslutning. Det er indlysende, at det er bedre at tilmelde sig en 30, 60 eller 90 dages prøveversion og teste den grundigt, før du opgraderer til en betalt version. Men der er en vis forvirring om, hvad der er muligt. Så er rygterne om lange Shopify-prøveperioder sande, eller er det en myte? Og kan man blive snydt? Vi besvarer dine spørgsmål om Shopify gratis prøveversioner en gang for alle i denne video. Her er hvad du behøver at vide om standard gratis prøveversion af Shopify. Den nuværende standard en 4 dages gratis prøveperiode giver sælgere mulighed for at prøve Shopify, før de forpligter sig til en betalt månedlig plan. Prøveperioden starter den dag, du tilmelder dig, for at sikre, at du er klar til at oprette din butik på dag 1. Dette giver dig mulighed for at oprette din butik og træffe vigtige beslutninger om dens funktionalitet, men husk, at du ikke kan sælge noget, før du vælger en månedlig plan. Hvis du ved udgangen af prøveperioden på 14 dage ikke har valgt en betalt plan, vil Shopify sætte din evne til at arbejde på din butik på pause, indtil du tilmelder dig. Hvis du ikke foretager dig yderligere, vil din Shopify-konto automatisk blive annulleret. Hvad skal jeg vide om den 3.0 dages gratis prøveversion af Shopify? Officielt er den 3.0 dages prøveversion af Shopify ikke længere tilgængelig. Den var aktiv i 2019, for aldrig at dukke op igen til denne dag. Afhængigt af din virksomhed kan Shopify give dig en længere gratis prøveperiode. Til dette råder jeg dig til at se videoen, hvis link er i beskrivelsen, eller jeg giver dig et tip til at forlænge din prøveperiode ved at kontakte Shopify Support. Hvad med den 4 dages Shopify prøveperiode? Dette er ikke en egentlig test. Det er smart mental matematik, men det er det ikke rigtigt. Du kan muligvis se 4 dages gratis prøvetilbud. Disse kombinerer Shopifys en 4 dages prøveperiode og 3.0 dages refusionspolitik for at nå frem til 44 dage gratis. Det ville fungere godt, hvis Shopify havde en sådan refusionspolitik. Men dette er ikke tilfældet. Ingen refusion. Det står klart her. Er det muligt at få en 60 dages prøveversion af Shopify? Tilbage i 2019 tilbød Shopify forskellige prøvedage for eksklusive partnere, inklusive 2 dages og 6.0 dages prøveversioner. Eksklusive landingssider blev leveret til registrering, og partnere kunne videresende linket til deres publikum. Den 6.0 dages gratis prøveversion af Shopify tilbydes ikke længere, selv for eksklusive partnere, så vidt vi ved. Hvis du googler det, vil du altid finde referencer til det, og folk er altid på udkig på Shopifys fora, men det ser desværre ikke ud til at være tilgængeligt. Hvad med Shopify 90 Day Extended Trial? Shopify tilbød en midlertidig 9.0 dages gratis prøveversion til nye forhandlere og voksende butikker. Det sluttede den 1. juni 2020. Denne udvidede retssag var et svar på konbøder for COVID-19, der fandt sted rundt om i verden mellem marts og maj 2020, hvor mange virksomheder besluttede at gå online. Den var tilgængelig uden rabatkode eller kreditkort. Du havde bare brug for en e-mailadresse for at tilmelde dig, og det vakte opsigt og skabte reel interesse. Hvad tilbyder Shopify nu? Her er hvad Shopify siger.
I marts 2020 introducerede vi 9 dages gratis prøveperioder som en del af en midlertidig nødhjælpsindsats for at hjælpe virksomheder med at komme online under COVID-19-pandemien. Med virkning fra den 1. juni sluttede dette tilbud, og vi vendte tilbage til vores standard en 4 dages gratis prøveperiode. Så på trods af mange anmodninger fra potentielle forhandlere om, at den udvidede prøveperiode skal fortsætte, er den eneste officielle gratis prøveperiode, der er tilgængelig for nye butikker lige nu, den en 4 dages. En Shopify partnerkonto kan dog åbne en længere prøveperiode. Som ny sælger kan du overveje at indgå partnerskab med en Shopify partner. Shopify partnere er eksperter inden for deres felt og hjælper andre Shopify butiksejere med at komme i gang på platformen på en række forskellige måder. Fra design- og udviklingsassistance til marketingassistance for at hjælpe virksomheder med at vokse. Omkring hver tredje Shopify-forhandler beder om hjælp fra Shopify-partnere hvert halve år. Du kan få adgang til eksklusive tilbud, hvis du er i udviklingsfasen af din nye butik og vælger at slå dig sammen med en Shopify-partner. Dette kan potentielt give dig mulighed for at teste platformen så længe som nødvendigt i butiksudviklingstilstand, før du åbner for offentligheden og accepterer ordre. Selvfølgelig betaler du for privilegiet at arbejde med en dedikeret Shopify-ekspert, men du betaler ikke for at bruge platformen, før du tilmelder dig en månedlig plan og åbner din butik. Efter lanceringen kan du fortsætte med at bede om hjælp fra en Shopify-partner eller bryde væk fra det på egen hånd. Uanset hvad, så burde du være i stand til at indtage verden, i modsætning til hvis du går alene fra dag 1 med intet mere end en 4 dages prøveperiode og masser af håb til at sætte skub i dine ambitioner. Hvorfor har du brug for en længere prøveperiode? En af de store skønheder ved Shopify er, at du kan vælge mellem over 2.400 apps, der tilbydes i Shopify App Store for at tilpasse din e-handelsbutik. Disse apps kan hjælpe dig med at forbedre funktionaliteten og få din butik til at fungere, som du ønsker. Det er svært at få Shopify op at køre på 2 uger, så en længere prøveperiode giver dig mulighed for at teste mange flere ting. Uanset om du ønsker at forbedre rapportering, betalingssystemer, forsendelse, produktbilleder, kundeservice, inventar, marketing, SEO eller et hvert andet aspekt af din butik, er der en app, der integreres hos Shopify. Du kan teste applikationerne samtidig med din prøveversion, hvis Shopify passer dig. Shopifys gratis prøveprogram er derfor en betydelig fordel. Ikke alene kan du lege med Shopify-temaer, men du kan også udforske mange flere tilpasningsmuligheder med apps. Bemærk dog, at når du tilmelder dig Shopify-prøveversionen, bliver du bedt om at vælge et abonnement. Hvis du kun har til hensigt at teste platformen, vil du kun kunne installere og teste de gratis apps. For betalte applikationer skal du abonnere på et betalt Shopify-abonnement. Opret, administrer og vækst din virksomhed med Shopify og dens gratis prøveperiode. Hvis du har en offline butik, som du vil tage live eller en helt ny e-handelsside, som du vil lancere, kan en lang gratis prøveperiode med Shopify hjælpe dig med at starte din butik ordentligt efter at have udført alle testene. Ingen hast, ingen forhastede beslutninger, ingen fejl. Selvom prøveperioden på 14 dage ser ud til at være den eneste tilgængelige i øjeblikket, inviterer vi dig til at konsultere linket i beskrivelsen af videoen. Faktisk opdateres dette link næsten dagligt med det bedste tilbud i øjeblikket. Som du har set, ændres Shopify-kampagner regelmæssigt, og gratis prøveversioner tilbydes også nogle gange lokalt i nogle lande, men ikke i andre. Vi er overbevist om, at uanset hvilken gratis prøveversion du vælger, vil du opdage, at Shopify er den perfekte platform til at starte, administrere og udvikle din virksomhed, som over 1 million andre virksomheder har opdaget nu. Igen, tjek linket i beskrivelsen for at starte dit gratis prøvetilbud. Og hvis du er heldig, får du muligvis adgang til den berømte 9 dages gratis prøveperiode.